Hej alla Randers FC-fans. Husk att komma på stadion på söndag. Vi måste fighta för oss 3 poäng. Och med er på stadion så kan vi göra det. Vi ses. Bundgaard vælger sparket! Jeg håber, I vil komme til kampen mod Silkeborg. Det bliver en topkamp, og vi får brug for jeres støtte. Og så en afslutning, og det går mål! Jeg hører rygter om, at det bliver massivt, det bliver utsolgt og en kæmpe stemning. Selvfølgelig ønsker vi klubben, spillerne, hele holdet at levere tilbage. Og så håber vi sammen, at vi kan lave 3 poeng. Bjælfri, stor redning! Stor redning af Karlgren! Vi har skrevet klubhistorie med 9 kampe ubesejret i Superligaen. Altså, hvordan føles det? Ja, selvfølgelig er det fint. Det er altid fint at være ubesejret. Vi har et rigtig godt hold. Vi har et godt omklædningsrum, og ja, vi tror på tingene. 5 sejre, 4 uafgjort er stærkt, og vi skal køre på. Vi skal ikke lægge os ned og være tilfreds. Vi vil gerne have mere. Smarvin Ego, 1-0 til Randers! Jeg synes, mentaliteten er stærk i Randers, at som vi snakker om, vi vil gerne vinde hver kamp. Når vi ikke kan vinde, så vil vi i hvert fald have uafgjort. Og selvom det holdt hardt til sidst 94 minutter, så kom vi tilbage, og det er en stærk følelse og stærk mentalitet. Og det synes jeg, vi har været rigtig gode til gjennom alle de første 9 kampene til nu. Og så har vi spilt mod FCK ute, Midtjylland ute, Brøndby ute, og vi stadig ubeseiret. Og det er ikke mange hold i Danmark, som gør, så det tager vi med os. Der kommer Bundgaard, der kommer ind! Philip Bundgaard, endnu en indskifter, der scorer for Randers!